Sulfatvand her bruges til hudproblemer af alle mulige karakterer. Vi har altså rigtig gode erfaringer med psoriasis, eksem, børneeksem, andre typer irritationer, alle mulige hudproblemer, som bliver afhjulpet med sulfatvand. Det virker til dels fordi, at det er struktureret ved hjælp af en metode, som Johan Grant har udviklet. Så det har en meget stærk informationsvirkning, og på den måde så påvirker det de celler, det kommer i nærheden af. Og derudover så indeholder det sulfat, som også traditionelt har en god effekt på hudproblemer, fordi det ligesom slynger giftstoffer ud af cellerne. Så den kombination gør det ret effektivt at bruge. I praksis så foreslår jeg, at man hælder det op i sådan en lille flaske her med et spray, og så simpelthen sprayer 4-6 gange om dagen. Ikke sådan, at det bliver drivvådt, bare lige så du får informationsvirkningen og sprayer på de områder på kroppen, hvor der er brug for en hjælpende hånd. Generelt til hudproblemer anbefaler jeg selvfølgelig at drikke vitaliseret vand, enten ved at sætte det på sit hus, så alt vandet i huset bliver vitaliseret, eller ved at bruge grænterstaven eller grænterpladen til at vitalisere sit vand med. Og så anbefaler vi at bade i vitaliseret vand, og det kan man enten gøre ved at sætte det på hele huset, eller man kan få den fleksible grænterenhed, som kan sættes på bruseren, så alt ens brusevand er vitaliseret. Derudover vil det være godt at for eksempel at have noget informationsvand, for eksempel i form af sådan en lille smykke her, som man kan gå med, så kroppen konstant bliver vitaliseret ved hjælp af det her informationsvand, der ligger i smykket. Så vores erfaring er, at hvis man gør alle de ting, så er der altså en god chance for, at man ser en meget kraftig reduktion af de hudproblemer, man kan døje med. Selvfølgelig skal vi vide, at kost og alle de generelle råd, der gør, der kan lave et godt fundament for, at hudproblemer formindskes og bliver reduceret, at de ting skal man på ingen måde undlade, men det her vand, sulfatvand, og drikke vitaliseret vand, og bade i vitaliseret vand, det har altså gjort en kæmpe forskel for rigtig, rigtig mange mennesker. Vi får altså nogle ret fine tilbagemeldinger fra folk, der har været rigtig, rigtig, rigtig glade for at sige meldt for det her. Så ring, hvis der er nogle spørgsmål, ellers er det bare sulfatvand, som sådan en liter her, den kan du altså have i mange, mange, mange måneder. Det er bare lige at spraye det på ganske forsigtigt, og så lige lade det tørre ind selv, uden at tørre det af.